Hej alle sammen. Der kører lige en traktor her, som der skal ud og fylde gyldehælserne. Nu sviger det i øjnene. Det var måske Tommy. Det bliver en god video, det her. Det var Tommy. Så skal jeg også lige overse fodsporene. Okay, nu skal vi lige overse et spor. Hvor kommer du? Sgu flot. Så ham den i den røde traktor, han havde sgu filmet. Nej, han havde sgu ikke filmet. Han havde tromlet. Og se, hvor meget gylde de har tabt. Bare bliv der! Fuck. Det er meget. Fuck. Så er det garanteret smittet over hele vejen. Så skal de garanteret over sig først. Det er sgu flot. Det er sgu flot lavet. Ja. Jeg er på mig hjem. Vejle og mig. Vejlevej nummer 2. Jeg sagde Vejlevej nummer 2. Morsus. Nu stopper jeg en video for